Ja, det er man skal diskutere her igen. Vi diskuterer Mac og HP her i dag. Ikke også? Ja, altså jeg går nu ind for Mac, fordi at jeg synes, det er en rigtig god computer. Fordi du kan lave mange ting på den, og der er rigtig gode programmer og sådan noget. Og hvad er så godt med HP? Jeg kan godt lide HP. Kan du godt lide HP? Jeg kan godt lide HP. Fordi at HP, det er sådan noget, hvor du kan lave en masse ting på. På HP kan du lave en masse ting. Ja, det kan du altså også på Mac. Faktisk. Man kan lave mere på HP. Du kan faktisk godt lave Mac. Kan man godt lave Mac? Man kan lave lort. Man kan lave rigtig meget lort. Hvad synes du så om lort? Det er så kan lide. Det er rigtig godt. Ja, jeg synes også pissegodt. Nej, det er nu, når du siger det. Og vi siger farvel her for debatten mellem Mac og HP.